Jeg hedder Mikkel. Og jeg hedder Mathilde. Og vi går i 1. BI på Lønmark Gymnasium. Jeg valgte primært biotek-idræt, fordi jeg elsker at være aktiv, og så dykker jeg også spring dagligt. Og jeg valgte biotek-idræt, fordi samtidig med at man er aktiv, så lærer man også en hel masse om, hvordan kroppen fungerer. Jeg hedder Hjalte, og jeg går på HTX i 2. BMT. Det lyder som en spændende studieretning, fordi det er to fag, der komplementerer hinanden rimelig godt. Det er lidt ærgerligt, at jeg ikke selv har haft mulighed for at vælge den. Nu går jeg angiver, at den er først kommet i år. Så jeg har i stedet valgt at vælge idræt på C-niveau. Du kan gå ned, og så kan du have noget idræt, og så kan du undersøge, hvad du egentlig har lavet bagefter i biotek. Så man kan få en godt sammenhæng mellem de to fag. Vi får ofte nogle læselektier op til modulerne. Og så er det lige at snakke om dem, inden vi går i gang, og så får vi ellers vores fysiske program, vi skal have nogen, der laver og lege med i løbet af timen. Jeg er færdig. I løbet af sådan en år, der har vi 6 forløb i idræt, hvor vi har 2 om boldspil, 2 om klassiske idrætter, og så har vi 2 om rytme. Det udstyr, vi har fået til rådighed, det er mega fedt. Altså, det havde været lidt for kedeligt, hvis vi bare har haft en bold og nogle catcher, og så er det været det. Så jeg synes, det giver lige det ekstra. Vi er 4 personer, der har fået klatrecertifikat. De spurgte simpelthen bare nogen, der vil have det, og så, fordi vi lige havde tiden til det, og så fik vi det. I skolesammenhæng, der har jeg jo så tænkt mig at sikre mine kammerater fra idrætsholdet. Så er vi jo så 4 personer, der kan gøre det, og så er vi nogle flere, der kommer op og klatrer i gangen, så det er ikke bare en lærer og en supplerende lærer, der kan gøre det. Men jeg synes, det er pisse fedt. Altså, så har vi lige det mere sådan at gøre med.